når vi skaber noget, så vil vi altid skabe noget med raffinement og noget, der ikke er set før, men også har en eksklusiv fornemmelse. Så det vi ville skabe, det var noget varme og noget raffinement, og noget, der kunne tilføre det tekniske en mere taktil og sanselig kvalitet. Så flætningen det kom ret naturligt som en forlængelse af vores tilgang til detaljer og til materialitet. Jamen læder for mig, det er en af de her naturmaterialer, som har det her med, at det ældes mønne, og det har noget struktur og noget genkendelighed, og alligevel noget unikt, fordi der er ikke noget læder, der er ens. Så man vil også opfange og få nogle forskellige nuancer af det her læder, som man ikke kan få på et plastisk materiale eksempelvis. Der var nærmest ikke andet. Vi har kæmpet en kamp, og vi har været ekstremt tålmodige med det her. Jeg har ville opnå noget med det flettelæder, som normalvis ikke ville kunne opnås. Normalvis vil man se en syning hister her, eller en detalje, som skulle lukkes på en anden måde. Men her har vi faktisk formået at lave et homogent produkt, uden at bruge en syning, uden at bruge en samling, uden at bruge noget andet end de materialer, vi bruger til daglig. Prototypen de opstår typisk der, hvor at vi får en opgave, har et projekt, bliver stillet over for noget, som måske ikke findes i forvejen. Og der begynder vi jo så at indgå i processen. Og det er jo sådan en proces mellem idé og hånd. Vi tegner, og vi modellerer, og vi laver prototyper, forskellige metaller. Men det er også meget igennem samtale og forståelsen af arkitekturen og materialerne i de enkelte projekter, som faktisk ofte giver os ideen til, hvordan det endelige resultat skal se. Jamen det er også en fornemmelse. Altså det er, når jeg føler, at den er der, og den er helt korrekt, så er jeg nærmest, det er nok der, hvor jeg bliver mest utålmodig for at få det her frem, det vi har vist, og det vi har arbejdet så længe og så intenst på og brugt mange ressourcer omkring. Men jeg ved, jeg har sådan en fornemmelse af, altså jeg ved, hvornår den er. Fordi så går alle ting op. Altså alt går op i finish, i samling, i overflader, i kvaliteter. Det er der, jeg ved, at nu er den klar til lancering. Altså det vil det klart være. Og det er en anden grund til, at vi kalder os designvirksomhed. Fordi at vi ser nogle potentialer i nogle ting her, som har en naturlig tilgang i forhold til, når vi starter op på at tænke i produkt. For det integreret eksempelvis med vores populære bælge, så vil vores tanker gå på at sige, fordi vi nu er blevet så forelsket i det her, i den overflade, det her produkt, så kan jeg ikke lade være med at tænke i andre ting også. Og der vil komme produkter, hvor det her flettelæder det er integreret i, som jeg er meget spændt på at lancere os sammen med jer. Detaljer er jo vand for mig. Så forskellen ligger i detaljen, og vi har jo tit og meget ofte fortalt omkring det her med, at når vi udvikler og har hele den her proces på, når vi har gang i nogle produkter,
så forsøger vi jo altid at gøre slutresultatet så enkelt som overhovedet muligt. Og derfor er det også der, at jeg kan se, om den rammer eller om den ikke rammer. Altså, hvad er running? Hvad er vores DNA på running? Det er, når tingene de går op i en højere enhed, og vi får taget alt overflødigt væk, så vi står med det rene produkt tilbage. Og der er det detaljen, der tæller. Og det er bestemt også kvaliteten af de produkter, vi anvender. Fordi vi kan ikke gøre det så simpelt. Vi kan ikke gøre det så enkelt, uden at arbejde med det absolut bedste produkt, materiale overhovedet.